Kua byder jer alle velkommen til vores revy, og vi beder jer venligst afbryde jeres medieplatform, således. Alle, der ikke lever op til denne anmodning, vil blive trukket op på scenen og tvunget til at sige fænomenologi 10 gange. Vi regner med, at både morskab og fuldskab vil vare cirka 2 timer, og vi anbefaler, at I holder godt fast i sædet, når portvin indtages. Dette gælder naturligvis ikke for de af jer, der stadig diskuterer, hvorvidt sædet overhovedet eksisterer. Skal du benytte toilettet under forestillingen, beder vi dig venligst fornægte din natur og lad dig optage af din kultur. Der vil forekomme én afbrydelse af revyen, hvor I vi anbefaler jer at anskaffe mere alkohol, der kan og skal indtages under resten af forestillingen. I tilfælde af brand, følg da jeres nærmeste stewardesses instrukser. Vi håber, at I vil have en fortrinlig rejse igennem denne allegori for den hermeneutiske spiral, og at I erkender, at dette ikke er en pibe. Fortsat god aften.